ingredienser og dødsgrøntogens hemmeligheder til at skabe en sandwich. Hvor der ikke kun smager godt, men er lige så sundt som en salat. I får lov at smage den først. Det er bare en frikadelle-sandwich. Ja, og for at være helt ærlig, ser den meget mere fedt ud, end den plejer. Det passer ikke. Den er helt utrolig sund. Jeg spiser sådan en sandwich morgen, middag og aften, og jeg har aldrig haft det bedre. Åh, min mave! Sensei! Yep. Yep. Du skal have en mavetransplantation. Hvad? Du havde en ekstrem reaktion... Nej, vent. Slet lige det. Du havde en helt normal reaktion på en ekstrem usund sandwich. Og så eksploderede din mave simpelthen. Se. Kan du skaffe ham en ny mave? Ja, jo, maver kan jeg godt skaffe, men en mand med dine fysiske evner vil slide en normal mave op på ingen tid. Giv mig det råt for usødet. Du er for, hvordan skal jeg sige det på en pæn måde? Ej, helt ærligt! Hey, det passer ikke. Det er ikke okay. Men altså, du er for svag til at blive flyttet, og finder vi ikke en passende mave, dør du.